Dags, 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 dags. Hej så, og velkommen til. Jeg hedder Amalie Let Andersen, og jeg har tænkt mig at tage jer med ud i verden. Programmet hedder Amalies Verden. Og nu skal I med. Farvel. Når man skal ud og rejse, så er det vigtigste at tage med, det er ens pas, og så ens selv. Så går rejsen mod Israel, hvor vi både skal besøge Tel Aviv, som er hovedstaden, men også Jerusalem. Det bliver spændende. Pegasus skal vi op og flyve med. Det var jo Hercules' bedste ven. Og det har I vel alle sammen set, børn? Og det har I alle sammen set. Haraheshe. Shilin melea beton rafidin. Nu sidder vi her i Tel Aviv på stranden. Ikke en rigtig strand, fordi der er lidt græs, der er lidt sten, og man må faktisk heller ikke bade, fordi der er for høje bølger. Og vi har taget madpakken med. Vi har købt noget lokalt brød og noget dadel. Det smager lidt af finepålæg, hvis I kender det. Og noget hummus med masser af hvidløg. Og en chiliost. Og noget tomat. Jeg tænkte lidt, at man kunne lave en god blanding af alle de ting. Er der nogen af jer, der kunne tænke jer sådan en lækker en? Der bliver nikket. Ved du hvad, så laver jeg lige en lækker mad med det hele på. Så har vi lidt finepålæg. Altså, det ligner lidt en, der har lagt en dej. Gør det ikke også? Sådan lidt våd dej. Men det er okay. Det er det jo ikke. Det er jo bare fine. Nu tager man lidt hummus. Og så kan det godt være, at man tænker, at det er en lidt klam mad, men altså, sådan, det sure med det søde, ikke? Og det salte også. Så tager vi lidt af den her. Så skærer vi lige med hænderne. Og tager og lægger den ovenpå der. Så passer den til brødet. Jeg tænker, vi kun laver en halv, fordi at vi har allerede spist 7 stykker. Så Christine, så er der mad til dig. Værsgo. Hej. Det var godt. Det var godt. Det var den klamme mad, uden at være klam. Så har vi også købt sådan en her juice. Og man må ikke drikke kartongen, men nu gør jeg det. Det var alt for strand. Vi ses. Nu er vi nået til den gamle by. Se de gamle bygninger. De er helt tilbage fra 1924 og 1984. Wow. Det er overhovedet ikke gammelt. Det er gammelt. Ej, de er 4.000 år gamle. Det er 4.000. Altså byen er 4.000. Byen er nemlig. Ja, præcis. Men nu skal vi ud og udforske den gamle bydel. Det siges altså, at den gamle havneby Jaffa er over 4.000 år gammel. Så er vi på vej mod Jerusalem. Det her er ikke kun et springvand med lys og musik, men det er også den gamle by i Jerusalem. Mismalo. Hitrænu. Shalom. igen. Så er vi tilbage, hvor vi startede. Så tager vi til et nyt sted og starter forfra igen. Farvel. Jeg tager dem alle sammen med. Det er jo for børn, så vi skal med.